takket være jer, så har jeg simpelthen mulighed for at gøre det her holdet.dk til måske en mere fast ting her på min kanal. Både Superligaen selvfølgelig, men måske også den kommende Premier League. Hvis det er noget, I godt kunne tænke jer at se, så smid lige et like på den her video, så jeg ved, det er noget, I vil se. Og det er jo simpelthen fordi, at der er folk, der ser videoen. Så synes jeg, man har mulighed for at gøre det til en fast ting, og derfor har jeg valgt at købe et guldhold til 100 kroner. Og 100 kroner, det er jo mange penge, men det er heller ikke jordens undergang, lad os sige det sådan. Men det gør altså, at jeg kan lave fri udskiftning, og derfor skal vi ind og kigge på holdet, fordi det her, det var ikke den bedste runde for mig. Jeg røg cirka 2.000 pladser ned, hvilket selvfølgelig ikke er særlig godt. Men en anden ting, vi skal snakke om, det er, at det her, det er altså muligvis var den kedeligste Superliga-runde nogensinde. Det er i hvert fald den lavest scorende Superliga-runde, der nogensinde har været med 6 kampdage. Hvad skal man sige det? 6 kampe per runde. Der er det altså den lavest scorende. Der var 6 mål i alt i 6 kampe. Og der var mange hold, der skuffede. Der var også nogle hold, der ja, positivt overraskede, hvis man kan sige det. Og det skal vi altså alle sammen break down i den her video, og så skal vi selvfølgelig ind og ændre på mit hold, hvor jeg forbereder egentlig ikke så meget til den her video, fordi jeg vil også lige se, hvad I siger nede i kommentarfeltet, inden jeg sådan, nu kan jeg jo fortryde udskiftninger, og jeg kan lave så mange, jeg vil og sådan noget der, hvilket er super fint. Så hvis I har nogle predictions til den kommende runde, så skal jeg altså bare skrive det ned i kommentarfeltet, og ellers så skal vi, ja, egentlig bare komme ind og snakke lidt om Superligaen. Fordi, som I kan se her, super kedeligt, runden starter med, at Midtjylland vinder 1-0, på udebane mod AaB, Brumado, der scorer målet, og AaB, de kom nærmest med absolut ingenting, har jeg lyst til at sige. Randers AaB, måske den mest underholdende kamp i runden, sammen med Brøndby-Viborg, som jeg egentlig også synes var to okay kampe. Meget fair egentlig, at den her kamp den ender uafgjort. Sabi for AaB rammer stolpen to gange, men Randers de havde også deres muligheder. Så alt i alt, AaB med de ja, i hvert fald største chancer for at vinde kampen, men jeg synes, det var fair nok med en uafgjort. Nordsjælland AGF 0-0, super kedeligt, blev spillet samtidig med OB Randers, så den havde jeg på mobilen, mens jeg så OB på fjernsynet. FC København mod Silkeborg. Silkeborg meget positivt overrasket over den spillestil, som de leverer, og endda mod FCK i Parken. Jeg ved godt, at FCK de ikke kom med alt. Jo, altså de gjorde selvfølgelig, spillerne gør jo altid, hvad de kan, men Silkeborg var altså bare, synes jeg, det bedste hold på banen. Så Brøndby-Viborg, endnu en kamp, hvor at oprykkerne endnu en gang gør en god figur. Jeg synes, Michael Ure, han lignede en skygge af sig selv. Han havde en friløber, hvor han skulle sweate den, og han kan simpelthen ikke ramme en modstander, selvom det ligner den mest simple aflevering nogensinde. Så lige nu, selvom jeg tror, at Ure, han nok skal komme i gang på et tidspunkt, så vil jeg i hvert fald holde mig lidt fra ham, indtil jeg ser, at han er blevet bedre. Men igen, Viborg har altså nogle spændende spillere, synes jeg. Ham her, Lundbæk og Bæk, jeg synes, de på den højre side der spiller rigtig fint og ligner et hold, som ja, ligesom jeg har predicted i min Superliga prediction, så tror jeg altså, at Viborg de ender med at blive op. Og så til mandagskampen, som rent holdetmæssigt for mig var klart den bedste, og det var altså Sønderjyske, der vinder 1-0 over Vejle. Og endnu en gang, ligesom i sidste runde, Dalhente med anden sidste Sønderjyske fod på målet, men den bliver altså lige clearet, og så scorer Icardi, og derfor tæller det ikke som en assist. Det vil man selvfølgelig godt være lidt ked af det over, men sådan er det. Så det var altså simpelthen nok den kedeligste Superliga-runde. Jeg har set alle kampene, og jeg er ikke blown away, fordi man ved, Superliga-fodbold kan godt nogle gange være kedeligt, men i forhold til, at i første runde, der fik vi altså 11 mål, så fik vi nærmest kun halvdelen. Nej, prøv lige at vente, vi fik endda mere. Vi fik 14 mål i første runde, og så fik vi altså under halvdelen i runde 2. Så forhåbentlig kan runde 3 blive bedre. Vi har nogle sjove kampe, jeg tror. Viborg Midtjylland. Igen må jeg simpelthen sige, at jeg er meget i tvivl om, hvem der vinder kampene, og sådan kommer det nok til at være igennem hele sæsonen. Jeg har tænkt mig at beholde mine sønderjyske spillere, fordi jeg synes ikke, at Nordsjælland de ser sådan vildt god ud, så måske kan jeg, det hold jeg har predicted til at ende allersidst, måske kan de holde clean sheet for tredje runde i træk, men selvfølgelig for mig, som holder med OB i Superligaen, så er det selvfølgelig OB FCK, der er den store kamp i den her runde. Spørgsmålet er, Jonas Vind, er han stadig skadet? Jeg ved det ikke, jeg kommer 100% til at sælge ham, netop fordi jeg ikke ved, om han er skadet. Men som I ved, så har jeg altså 4 OB-spillere, 3 FCK-spillere. Der skal jeg simpelthen tage et valg omkring den kamp her, fordi at de her to hold, de møder hinanden. Jeg tror, jeg ender med at beholde OB-spillerne, simpelthen også for at kigge på næste runde, fordi der har OB altså Nordsjælland, som jeg ikke synes er gode, og FCK har derby mod Brøndby. Så derfor synes jeg, at det vil være fjollet af mig at beholde FCK-spillerne, når jeg synes, OB de har ikke et nemmere kampprogram, men en nemmere kamp i næste runde i hvert fald. AGF Randers,
AGF, som heller ikke ser vildt god ud. Jeg beholder også Kamara, fordi han ser brandvarm ud. Men ellers så har jeg svært ved lige at se, hvor de her kampe de går hen. Fordi Vejle, 0-3 målscore indtil videre. Er det nu, de kommer i gang? Er det på hjemmebane mod Brøndby? Og hvad med Brøndby? Skal de til at have en sejr, eller hvad kommer der til at ske? Den eneste kamp, hvor jeg sådan føler, at jeg tror, synes, jeg ved, hvad der sker, det er egentlig Midtjylland. Jeg tror, de vinder over Viborg. Men så igen, de skal spille. Den dag, jeg sidder og optager her, der skal de altså spille Champions League-kamp. Hvad kommer det til at betyde i forhold til træthed, koncentration, alt sådan noget der? Jeg ved ikke, skal de allerede spille Champions League igen næste uge, hvis de går videre? Skal de spille Europa League, hvis de taber? Jeg ved egentlig ikke så meget om det, men i hvert fald så ligner det, at Midtjylland det er et hold, jeg skal satse på. Og så synes jeg jo, Silkeborg, de har ikke scoret endnu. De har spillet 2-0-0 kamp, men den måde, de spiller på, når de først får deres angriber tilbage, altså deres bedste angriber, Abu Ali og Helenius, undskyld mig, jeg hostede lige, så tror jeg altså nok, at de skal komme til at lave nogle mål. Men lad os komme ind og kigge på mit hold. Og jeg har købt premium, så nu kan jeg altså lave så mange spillerhandler, jeg vil. Jeg ligger nummer 2681 i Danmark og tog et spring på 2142. Og det har selvfølgelig også noget at gøre med mit transfergebyr, så det skal jeg også passe lidt på. Men jeg tænker egentlig, for at det skal være sjovt, så går jeg sådan lidt fra runde til runde, fordi jeg kan jo ikke vinde præmier alligevel, så transfergebyret er egentlig sådan lidt ligegyldigt. Men I kan også se, i de fire ligaer, jeg er med, der ligger jeg også en del lavere, end jeg gjorde for en uge siden. Men i hvert fald, Jabali får minus 5.000, fordi han fik et gult kort nederen. Jonas Vind, min kaptajn, bliver skadet og skal ikke spille, og det får man først at vide på dagen. Meget sur. Kamara, heldigvis, dejligt, han kommer på tavlen. Onyedika får 42.000 point for at komme ind med 5 minutter igen og spille kampen. Lækkert. Både Jeppe Simonsen og Dalhente holder clean sheet. Og så selvfølgelig både min OB og min FCK-spillere. De spiller uafgjort uden rigtig at lave det store. Jeg ved ikke, hvorfor OC han får mere end Sjælvik. Fordi OC indkasserer jo... Ja, jeg ved ikke. Men vi skal i hvert fald ind og lave nogle spillerhandler. Og jeg har det sådan... Jeg ved ikke, om jeg skal sælge alle mine FCK-spillere. Jeg har ikke lyst til at sælge Rasmus Falk, fordi jeg bare godt kan lide ham. Jeg synes, han er god. Men sådan en som Darami... Lige nu, der står jeg i en situation, hvor jeg føler, Djibali har ikke vist mig det, som jeg håbede, han ville vise. Han spiller også mere midtbanespiller, offensiv midtbanespiller, så er det dumt at bruge en angriberplads på ham. Det er det måske. Det vil sige, hvis jeg sælger ham, sælger Jonas Vind, skulle jeg sælge Darami? Altså... Jeg ved det ikke helt, Franderson har heller ikke leveret lige præcis det, jeg ville, men vi kan jo altid lige kigge på nogle midtbanespillere, fordi igen, jeg føler Anders Strejer, han vil være et godt køb, simpelthen fordi, at han har jo karantæne mod Celtic, så han kommer 100% til at spille, og nok også fuld tid allerede igen. Udover det, sådan en som enten Mathias Greve eller Vito Hammershøi Mistrati, synes jeg spiller godt begge to. Jeg ved ikke, om Kehinde er han... midtbanespiller, det er han. Han kan altså også noget. Der mangler lidt slutprodukt, men han ser altså også rigtig god ud. Så jeg vil lige hurtigt tage lidt tid, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Okay, jeg tror simpelthen, jeg har valgt, hvad jeg gør nu, og jeg kan komme til at ligne den største, undskyld mig, idiot i hele verden. Jeg har altså valgt at gøre det her. Køb Anders Strejer ind i stedet for Darami. Simpelthen for ikke at have Jeg beholder Rasmus Falk, fordi jeg synes, han er fænomenal, men jeg vil ikke have Darami de næste to runder mod OB og Brøndby, fordi ja, det, jeg ved ikke, har en dårlig feeling. Så har jeg købt Mathias Greve ind i stedet for Franderson, fordi Greve simpelthen er en mere målsøgende, assist-leverende spiller end Franderson, og jeg synes, Randers ser god ud, AGF ser ikke så god ud, så jeg har lidt forventninger til Randers. Det er også derfor, jeg har købt Marvin Ekko, fordi jeg synes også, han er god. En anden mulighed i stedet for Marvin Ekko, det havde været Baskim Kadri. Men jeg ved ikke rigtigt. Jeg vil ikke have to Randers angriber. Jeg føler, at det der med at have to angriber fra det samme hold, det er måske ikke helt godt. Så går faktisk med Baskim Kadri. Og så har jeg købt AK. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror, han kommer til at score i næste rund. Og så kan det jo være, at jeg ligner den største, ja, igen, idiot, som man overhovedet kan. Men i forhold til, det lyder helt skørt det her, i forhold til, at jeg har Sønderjysk til at insist i min prediction, at jeg så rent faktisk tror, at de for tredje runde i træk holder 0 og vinder. Jeg ved ikke hvorfor, men det nogle gange modsiger man sig selv. Det skal der også til nogle gange. Det vil altså sige, at vi bruger endnu en gang 214.000 i transfergebyr. Men vi har til gengæld 1,3 millioner i banken. Og det er egentlig fordi, lige nu står jeg med AK, Baskim og Kamara. Jeg tror, Baskim og Kamara, de skal egentlig nok score mål igennem det meste af sæsonen. Men jeg synes bare, der er mange
hold, som mangler at købe en angriber. For eksempel FC Midtjylland, Søi Kaba, han er deres dyreste spiller, Kaba, jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal sige det. Han bliver jo solgt. Jonas Wind, Kamil Wilczek, hvornår er Jonas Wind klar? I don't know. Brøndby, skal de ikke ud og hente en ny angriber? Det kunne man jo tro. Venter også lidt på Patrick Mortensen, han kommer igen. Så der er altså nogle klubber, hvor jeg tror, der kommer nogle nye angriber ind på et eller andet tidspunkt. Men jeg tror altså, jeg vælger at gøre sådan her. Og ja, desværre en masse transferomkostninger, men det er jo sådan, det er. Og så skal jeg simpelthen vælge en kaptajn, og der går jeg med Kamada. Nu har han scoret 2 mål i 2 kampe for mig. Tror jeg, han scorer for 3. kamp i træk? Ja, det gør jeg jo egentlig, fordi de ser jo ikke sådan... De ser ikke helt vildt gode ud af AGF. Måske er det i den her weekend, at de vender det. Måske er det ikke. I hvert fald, så ser mit hold til den kommende runde altså sådan her ud. Og det bliver spændende. Men igen, som jeg sagde i introen, eller i starten, et eller andet tidspunkt har jeg sagt det. Hvis I har nogle predictions til den kommende Superliga-rund, eller nogle informationer omkring skadede spillere og spillere, der starter, skriv dem lige ned i kommentarfeltet. Hjælp mig. Fordi jo mere I hjælper mig, jo sjovere bliver den her serie også at lave. Så ja, det var altså alt for den her video. Jeg håber selvfølgelig, at der er lige så mange, der vil se den her, som der så den seneste. Fordi at, så betyder det, at der ikke er folk, der falder fra, og der måske kommer endda nogle nye til. Hvis der kommer nogle nye til, så må jeg altså rigtig gerne subscribe til kanalen, fordi vi kæmper for at nå 400 subs mere på de næste 2 måneder. 400 subs på 2 måneder, det er faktisk ret meget, nu jeg tænker over det. Men måske I kan få det til at ske, det vil i hvert fald være lækkert. Og husk selvfølgelig at like videoen, hvis I godt kunne lide den, og ellers så ses vi altså bare i næste video.